De synes i hvert fald, at Arne Hansen er god. Det er jo sådan, der står. Ja, det skal lige i gang, ikke? Jo. Så står jeg, hvad jeg mener. Forstår du det ikke lige nu? Der er jeg lige bag ved Earl Hines. Nej, billede, mand. Ej, hvor bliver et billede. Det er CC Top, kan du se det? Det er den, der hedder Stakkels Jim. Gæstemusiker. Hugo Rasmussen, kontrabas. Det er Trille. Så sidder vi der og griner. Og så sidder vi igen, den der sofa, Trille og jeg. Var I kæreste der? Ikke på det tidspunkt, tror jeg.